Den nok mest nervepirrende Weekend League, jeg har spillet i år, og så sandelig under Tots, er lige overstået. Og jeg klotchede. Jeg skulle vinde de fem sidste, og det gjorde jeg. Og derfor så fik jeg 14-6, hvilket det er ikke imponerende, men nu er vi her. Og det er nu engang blevet til Bundesliga Tots Reward. Så vi får to player picks, fire muligheder, 100 pack, 125, Bundesliga eller Championship Tots, tre spillere. Det var egentlig den pakke, vi spillede for jeg tror, at vi har fået player picks, lige meget hvad. Men den pakke, og så 50.000 mindre. Så ja, yeah, we move, Bundesliga Tots. Der er Jude Bellingham, og der er en Kungo. Det kan godt være en Kungo, han er blevet frauded for Firestar Skills. Men sådan det. Jeg ved, hvem er der ellers? Ved du, nu tager vi kigger, jeg faktisk ikke huske. Der er en Diaby som supersop. Åh, Lewandowski. Haaland, det er bare for navnet. Han har ikke skills. Wirtz kunne være syg nok. Kimmich ser nasty ud. Han er bare høj medium work rates. Ndika. Der er gode kort derude. Og så er der dem hernede. Det er ikke, ikke for, der er behov for dem. Men Diaby som supersop. Ndika startopstilling. Nkunku Bellingham startopstilling. Som jeg ved ikke, om jeg kan presse de andre ind. Så vi har ikke været vildt heldige indtil videre under Tots i rød. Men lad os se, om det ender sig nu. England. Ved du hvad, vi tager det. Ndika, det er ikke dårligt. Ndika er så sandelig ikke dårligt. Han er også 90 i dribling som centerback. Altså, goddammit. Ingen trades. Ved du hvad? Jeg havde faktisk... Min frygt var lidt for, at Nøjer vil blive den bedste. Men Ndika. Let's go. Og han linker grøn til Nkunku. Please. Eller til Diaby. Please. Bellingham. What? Okay. Ja, yeah, fedt. Why? Det er ligesom... Jeg har jo basically fået et player pick, så. Det er jo bare dumt. Men ved du hvad, Frimpong er jeg har tilfældigvis købt Frimpong. Bruger ham ikke, men han er alligevel højst rated. Jeg har dog allerede Hakimi, så om jeg kommer til at bruge ham, ved jeg ikke, men... Der er jo en chance for det. Så vi tager Frimpong, og Ndika kan man ikke sige så meget til. Det er jo ganske godt. Lidt sådan, at skulle komme to gange. Jeg har virkelig håbet på, at vi kunne få Diaby. It is what it is. 420 coins, vi har ikke meget at gøre op med, så vi skal selvfølgelig, som I nok ved, have åbnet den her bad boy her. Icon 92 Plus. Burde have råd. Ellers er det jo heldigt, vi har den der bangerpakke der, som forhåbentlig kan indeholde... Den må godt indeholde en Kungo, eller sådan noget, så vi kan sælge og tjene lidt skies. Men ellers, jeg vil bare give et skud ud til holdet. De er klodset, der er brug for dem. Det er meget Premier League, hvilket måske ikke er så kreativt og sjovt, men det vandt mig de... Eller fik mig de 14 wins. Så Rice McGinn, comboen til sidst. Men Sergio Mene, stjernen den her Weekend League. 19 mål, 16 kampe, 3-1. Nej, 3-3 køber han for, jeg troede, at han køber 3-1. Okay, han går for 3,3 mil. Det er lidt meget for ham, så vi sælger nok også ham og køber et eller andet. Jeg ved ikke hvad. Men altså igen, hvis vi kan få en masse coins i dag, det har vi virkelig gjort. De andre år, vi har badet i coins under Tots Rewards, og det har jeg ikke gjort i år. Jeg kan faktisk minus på at spille Weekend League, og det gør jeg sikkert igen. Men lidt coins nu. Mbappé, Timo Dier, Puskas, Moment, sådan et eller andet. Det kunne være next level, men ja, big up til holdet. De spillede af helvede til indtil de sidste fem kamp. Klikker der bare et eller andet. Jeg ved ikke, hvad det var. Men jeg faktisk skal skud ud til en i chatten. Jeg tror, du hed på toppen. Der sagde, for første gang i år har jeg ændret min taktik fra pres på dårlig berøring til balanceret. Jeg vil ikke lyve. Det gjorde en forskel. Så måske balanceret bare vejen frem. Beklager til alle, jeg har solgt fake info. Men holdet. Det var fint, men det var ikke sådan en weekend, hvor jeg tænkte, hold op. Der var potentiale for 20-0, fordi det var der bare straight up ikke. Men hvad har vi så packs? Har vi kun 3 packs? Får man ikke mere? Det er en tør omgang. Men fair nok. Procenter, home per ekstra, er 125 ude. 17 for Tots. Ikke fremragende. Men lad os se, om vi kan være heldige. Det er sådan 100k, så der er lidt mindre. Men der er også kommet Saudi Tots ud. Får vi ikke nogen der fra Spanien eller Tyskland? Italien. Det er faktisk næsten værre. Chiellini, 86 rated. Jeg kunne godt bruge lidt foder, hvis jeg skal lave den der iCompact senere lidt billigt. Ham har jeg så i forvejen. Vær nok. Ellers noget? Aspi Morat? Nej, okay. Ikke med dem. 125. Please ikke skammer. Hvad med en icon moment? Okay, vi tager en Tots. Saudi. Nå, det er ham. Nej, okay. Det skal jeg ikke sige. Ved du hvad vi... Aldao Sari. Jeg kan ikke være helt forkert. Aldao Sari. Yes. Spiller for Al-Halal. I don't know. Det må godt lige have været Talisca eller Romarinho eller sådan. Der er faktisk nogle fine Tots. På Saudi-Arabisk Tots, men jeg har ikke lige en af dem. Suarez. Kasper. Det er faktisk decent kort. Hurtigt. 4-5. Not bad. Og det var Hilal. Det havde også været voldsomt, hvis det var Hilal. Men ja, vi tager det. Hvad sælger han for? En halv mil. Perfekt. Gem. Ej, altså, han kan godt ryge SPC også. Carl Walker går ikke for noget, hvilket er trist. Jeg ved ikke, hvad der er. Nå, men så er det jo så tid til den her bad boy, hvor vi forhåbentlig kan tjene mere end i sidste uge. Der må ikke komme en 90 rated frem. Det må der simpelthen ikke. Der er ikke nogen 90 rated, der går for noget. Så en
Selv, jeg er jo 95, når jeg går der heller ikke for det store. Men please, det var så skam i sidste uge. Jeg tjente ikke engang 100k. England. Vi skal til England. Vi skal til England. Tyskland. Vi har... come on! Why? Jeg ved, om der faktisk kommer et eller andet touch, hvor jeg kommer til at få en spiller, der går for noget. Altså, det er da i 80k. Men altså, jeg kommer da forhåbentlig til at tjene over 100k på den her pakke. Kan der ligge noget bagved? Alfonso Davies, Ndika, Diaby. Der er jo potentiale. Men det bliver jo nok to fra, det må så være. Er det championship, tror jeg? Lad os se, hvad du bliver til. Please, Davies. Well, han går der for 40k, tror jeg. Det gjorde han i hvert fald. Jeg gider ikke engang tjekke prisen på ham der. Ej, vi kan lige snige os op på 20k. Så vildt. Vi bliver ikke rige på de her packs, men det var trods alt mere end sidste uge. Hvad, 150.000 eller sådan noget? Ja, vi bliver ikke rige. Det gør vi ikke. Vi prøver igen i næste uge. Måske i næste uge kan vi rent faktisk gå i plus på en weekend league. For hvis jeg tjente 150, og så 50.000 i coins, og så de der to packs oveni, hvor der lå måske, lad os sige, der lå 100.000 deri, så jeg tjent 400.000 den her VL. Men når jeg sælger mit hold, som jeg altid gør efter en VL, fordi det et, der falder så meget pris, og to, du skal betale tax, så ja, godt nok måske en lille bitte smule plus, men ja, det er ikke som de andre år i hvert fald, desværre. Men vi kan jo stadig være nå at være heldige, fordi vi har selvfølgelig stadig lige den her, den her 92 plus icon moment pakke. Det var Gerard sidste uge. Det kunne ikke blive meget dårligere. Skal jeg passe på, hvad jeg siger, for det kan det godt. Det håber jeg ikke. Så ja, vi har 425.000 coins nede i klubben. Lad os vinde, og lad os få pakket R9. Og så er det næsten Icon Prime Moment halløj tid, 92 plus alt det der. Men vi har jo lige nogle packs inden da. Og så kan vi jo lige bruge den tid på at finde ud af, hvad gør vi med den pakke? Hvordan skal den åbnes? For jeg ved det ikke. Og der er no way, vi er tæt på 8 minutter allerede. Så der skal nok laves et eller andet ved den. Men roulette er bare lidt langtrukken. Så lad os få åbnet de her packs og pack en touch. Er det stat reveal, vi kører? Det er det vel. Skal vi køre den der stat reveal? Er det så et eller andet billede på skærmen? Lad pakken åben. Og så kører hen. Det er jeg ikke bygget. Kan jeg klare det? Men så igen, skuffelsen, så forsvinder den. Også bare med det samme, hvis det er en dårlig fysik, for eksempel. Det er bedre end ved et eller andet dårligt flag. Hvis jeg ser finsk flag, så er det også bare nederen. Så kan jeg også nå for falske forhåbninger. Det er måske fint nok. Vi finder billedet frem. Jeg ved ikke, hvad har vi af billedet? Jeg har det her. Det er meget zoomet ind. Jeg synes, det billede kan noget. Ellers så har jeg... Hvad er det her? Jeg sidder bare og kigger på, hvad laver Matt? Så hvis man bare ser vores fodboldvideo igennem, der er så meget guld. Altså det her kan også... ved du hvad? Jeg synes, vi skal gå med det her billede. Vi går med det her billede. Goddammit. Så vi er ready. Vi åbner. Sådan der. Pakken åbner nu. Let's go. Og så skal vi selvfølgelig ikke... Vi skal ikke se noget flag eller noget som helst overhovedet. Vi skal ikke engang se, om det er en målmand. Det skal bare åbnes. Skip. Jeg synes, der var meget konfetti. Det synes jeg... Konfetti, det er kun noget, man gør på grund af R9. Ja, okay, der er stats. Så er det nu. Statsene er klar. Vi er klar. Og jeg er faktisk overhovedet ikke klar. Sådan, og jeg er virkelig ikke klar. Men lad os få det overstået. Jeg kan ikke fysikken på det helt gode. Men lad os se, hvad vi har. Vi starter med 70 i fysik. Hvilket får mig til at tænke, at det næsten burde være en offensiv. Right? Det skal være en offensiv. Det næste bliver meget afgørende. Det kan så... Ej, prøv lige at tænke. Hvad nu hvis... Nej, det kan også være sådan noget... Xavi Pirlo eller sådan noget. Det finder vi nok ud af nu. Ikke være sådan noget 60-70 stykker. Bare være sådan 30-35. Det er fint. Og han er ikke så god til at hætte til en bold. Det er, jeg tænker, han kan spille så, for han angriber bedre end det der. Altså, jeg frygter Figo. Instant, jeg frygter Figo, for jeg ved, han er 92. Men kan du vide, om det match gode øje, der er tilbage? Er du noget ved Var det grænsen? Sorry. Næste er vigtig. 95! Vi skal hygge! Især hvis du er 5-star skilles. Jeg ved ikke, om der er 95. Men der er ikke mange. 95 er godt. Altså, hvorfor er det, jeg tænker sådan... Jeg tænker Garincha. Når nu er vi ude kantspillere. Jeg kunne da godt lige bruge en Garincha. Ej, hvis jeg havde set Brasil. Det... Shush, der er ikke nogen side. Det er godt der. Please. Hvorfor skal det lige være adrettet balance, der er dårlig? Det er jo de to vigtigste stats. Det har jeg slet ikke lagt mærke til. Nå. Nu frygter jeg for, at det er en eller anden høj bums. Men hvem er høj? Angri har ikke 95. Han er også med i hovedstedet. Og fysik, det er også nemmere. Kør videre. Er det aflevering nu? 91 aflevering? Jeg ved ikke, hvad skulle jeg håbe på her? Jeg ved jo godt, det ikke er R9 eller sådan noget. Jeg ved, afleveringen gjorde mig ikke klogere, for at være helt ærlig. Skuddet. Altså, hvis det er godt, så kan jeg jo bruge ham. 95! Jeg har fået en banger. 98 i afslut. Jeg har fået en banger. Ej, kunne det her være Puskas? Nej, jeg skal ikke lade nu være med at jinx det, fordi så bliver du bare så skuffet. Husk nu. Icon Moment statsene er boostet så groft, at du slet ikke fatter det. Og Puskas er stærkere. Det kan legit, det kan stadig være en rat. Det kan stadig være en bums. Men det er godt nok meget. Det er godt nok gode stats indtil videre. Jeg ved ikke, hvad jeg skal håbe på her.
i pacen. Jeg har legit ingen anelse. Please, hvad siger vi pay? Nej. Hvem er det? Hvem er det? Den blev lidt dræbt meget hurtigt. 87. Ej, jeg troede lige, jeg havde fået en banger. Det kan ikke være en banger. Hvem er 87? Ej, det gik så godt. Icon profil. Del Piero. Juventus. 705 kampe. Ej. Jeg troede seriøst lige, at jeg hævde en banger. Og så står der bare 87 i pace. Ej, hvis der havde stået 93 eller sådan noget. Jeg troede lige. Jeg nåede af jinxen. Det var også, selvfølgelig også selvforskyld. Men hvorfor skulle den pace ødelægge det? Statsene var så gode. Dribling. Aflevering også godt. Og det skud der. Jesus Christ, mand. Men det er pacen, der trækker ned. Havde pacen været 90 plus, så kunne jeg bruge ham i startopstillingen. Men han er for langsom. Det er det, der er så synd, fordi kortet er så godt. Men han er desværre bare straight up for langsom. Hvilket er så synd. For han har 4-5 perfekte work rates. Men den pace ødelægger ham bare. Også fordi han finesse skud, playmaker, teknisk dribler. Altså jeg kommer i hvert fald til at jeg kommer til at give ham chancen. Men jeg sad lidt i og tænkte, jeg var i himlen. Og bare kunne kigge ned, hvordan en eller anden stjerne bare skulle ind på holdet. Og nu er jeg sådan lidt, han har været halv pris af SBC'en. Ja, han er 360, og SBC'en er 600. Så det er hårde tider. Han får måske chancen. Men når man begynder at få tankerne omkring, lad os sige Puskas, det var også dumt, fordi Puskas har jo mere skud og mere fysik og sådan noget. Men når man bare når de høje tanker, og bare bliver smidt ned på jorden igen, så er det ikke sjovt. Jeg er nede og jinxte. Egen skyld, men sådan det. Næste gang, så er den der. Så er det den Puskas, vi snakkede om. De må lave sådan en pakke, hvor du får en 5-star skiller. Så kan det godt være, at jeg får at cutte, men så kan han stadig bruges. Ja, det skal jeg lige gennemtænke, hvad han... Fordi igen, Josh Best falder også lidt fra, men Josh Best er stadig bedre, og så... Jeg føler ikke rigtig, at jeg kan presse dem begge to ind, så skulle han være bedre end Saka, men det tror jeg heller ikke rigtig, han er, så... Så ja, med det, det var noget, så er vi nået til vejs ende på den her Reward Studio. Hvis I kunne lide den, smid et kæmpe stort like. Vi har kørt stat reveal, vi har kørt roulette. Skal vi køre noget tredje næste gang, som I ser til. Og ellers, held og lykke med jeres rewards. Kunne I lide videoen, smid et like, subscribe, hvis I er ny, og ses vi bare igen næste gang. Hej hej.